Det er noget, du nej, det er i december! Nu skal jeg lige komme. Så er vi med. Det er spændende, det her. Det er faktisk langt. Jeg skal ikke se, jeg kan godt se det. Men nu optager vi noget, og vores udfordring, det er virkelig klamt det her, men det er at æde en halv bacon. Vi kunne bare gå på lavet hver, og se hvem af os, der spiser den hurtigt, og den person, der gør eller hvis der er en af der giver op. Hvis der er en af der siger, ej, nu kan jeg simpelthen ikke mere. Og så er man tabt. Ja, så er man tabt. Og så får de sidst på den udfordring. Og hvis Sandra taber, så får Michelle en udfordring. Hvis jeg taber, så får jeg en udfordring. Hvilket er logisk nok. Men ja, så starter jeg lige med at sige, ej, det bliver så klamt! Okay, 1, 2, 3. There's something naked here. Oh, the whole. Jeg vil ikke være for kvalme, hvis jeg skulle brække mig. Hvis jeg skulle brække, så gør du det i Michelle. Jeg kan bare ud over Michelle. I complete defeat. You can hassle the rest. Ej, jeg skal ud på toilettet. Fucking nasty, mand! Vi skal fortsætte resten af vores julekalender-show. Med kvalme. Nu har vi det så dårligt. Men så har jeg tænkt på en udfordring. Sid lige stille. Ja. Og så bare gør det rigtigt. Mandag har Michelle 2 udfordringer. Den ene, den fandt vi ud af i første show, at hun skulle rejse op midt i fodboldsagen og sige, kold kakao smager ikke godt. Den anden, det er, at hun skal gå rundt på alle gangene. Det vil sige 4 gange, så hun ellers op i måneder. Ja, det kan vi godt sige. Jo, op i måneder, fordi vi må ikke glemme måneder. Hvor hun så skal gå sådan, Pizza Hut, nej, det er sådan her, Pizza Hut, ja, den dans, ikke? Kan I fucking chicken and a pizza? Og det skal hun gøre ude i køkkenet.